Jeg skulle en tur på Rigshospitalet først i det her årtusind. Og jeg havde min datter, hun var cirka 20 år og var lige rejst til København og skulle bo. Og så når jeg skulle på Rigshospitalet, så tog jeg det som en selvfølgelig, at jeg skulle være sammen med min lille pige. Jeg savnede hende så ganske forfærdeligt. Så ringer jeg til hende, og hun siger, mor, jeg er lige så ulykkelig som dig, men vi kan ikke mødes, for jeg har fået et nyt arbejde, og jeg ved ikke rigtig, hvor det er, og vi var begge to lidt ukendte i København. Så vi blev enige om, at vi har hinanden i hjerterne, og vi klarer den, og vi trøster os med, at vi ses en anden gang. Og vi boede på et stort landbrug, så det var ikke så ofte, jeg var ude at rejse. Så jeg tænkte, Jesus, du må bare styrke mig, at jeg ikke kan se min lille pige i morgen, men du ved bedre. Og så takkede jeg ham og bad om min lille pige, og så måtte du få styrke til at klare dagen, når vi begge to vidste, vi var i København, men vi anede ikke, hvor vi var, nogen af os. Så går jeg ned ad den side gade til Strøget, og jeg vidste ikke selv, hvor jeg var, men jeg gik bare rundt og skulle have tiden til at gå. Og så pludselig hører jeg en, der skriger, mor. Så tænkte jeg, ja, det lød jo fuldstændig som min datter, men det tænkte jeg, selvfølgelig er det ikke min datter. Fordi det skulle jo være meget mærkeligt, om jeg lige kunne finde hende i det splitsekund. Og så pludselig står hun bare foran mig, og vi kastede os om halsen på hinanden, som om vi ikke havde været sammen på flere år. Og bare takkede Jesus for hans godhed med, at vi fik lov til at have et kvarter sammen, hvor hendes kollega stod og holdt om de små børn. Og hun fik lov til at stå og holde om mig og jeg om hende, og vi græd af taknemmelighed over Guds godhed i vores liv. Det siger jeg, hvor stor en Gud vi har.